Nå, jeg skulle lige vise, hvordan man 3D-printer det her tag her, mere sådan, så vi kunne se, hvad er forskellen mellem det at laserskære og 3D-printe noget, altså i tid. Fordi det her, det vil være oplagt at 3D-printe, eller laserskære den, fordi den er flad. Der er ikke nogen ting, der ligesom stikker ud af den, som skal være niveau for det. Det sidste, vi gjorde, det var at eksportere den her flade til vores laserskære. Den kan vi sådan set fjerne igen. Så vi kan højreklikke på vores sketch her, og så gå ind og sige delete, så vi får fjernet den sidste information. For nu er det sådan set hele vores body her, der skal eksporteres. Og nogle gange, så har vi måske flere emner inde i vores projekt. Det kunne være, at vi måske havde den her firkant liggende i hullet, eller vi havde et projekt, hvor vi havde flere forskellige objekter inde i den samme Fusion-tegning her. Så derfor skal vi altid sørge for, og det er derfor, I lige så godt kan vende jer til at gøre det hver gang, det er simpelthen at finde den body, der lige nu er i brug. Og man kan altid tænde og slukke for den ved at klikke på øje herude, og så højreklikke på den, og så sige isolate. Sådan der. Isolere. Fordi så er det det eneste objekt, der er på tegnepladen. Og så går vi egentlig bare op i vores filesystem op, og så beder vi om at lave en eksport. Man kan også sætte sin 3D-print anordning her til at gøre det samme. Så hvis jeg for eksempel her vælger den hedder export, eller print utility, eller manufacturing, den skal stå på export, så er det samme som hvis jeg trykker på export-knappen her. Så nu går jeg lige op og trykker på export-knappen. Den virker i hvert fald hver gang. Så hvis jeg klikker på den, så spørger den egentlig, hvad vil du gerne have, at det her skal hedde? Jamen, jeg vil gerne have det her, der hedder dogtag, og nu vil jeg kalde den her for dogtag 10, fordi nu har jeg efterhånden lavet en del af dem her. Og så skal man selvfølgelig vælge det rigtige filtype. Vores Bambus 3D-printer kan bedst lide 3MF-filer. Den kan også bruge de gamle STL-filer, hvis man er vant til det. 3MF-filerne, den indeholder også et billede, plus at den indeholder nogle flere informationer omkring emnet. Så vend jer til nu og eksportere det som en 3MF-fil i stedet for. Husk at sørge for, at den lander i en mappe, som I har styr på, ellers så læg den ud i en temp-folder eller andet. Og så trykker I bare eksport. Godt. Så er den færdig, og vi kan åbne vores location her. Den har vi her. Og så ligger vores dogtag her. Hvis jeg klikker på den, så vil den åbne vores Bambus Slicer. Bambus Slicer. Den skal vi lige have installeret. Hvis I ikke har Bambus Sliceren installeret, det er meget nemt at se på, om I har det på de her ikoner her. Hvis I ikke har genkendt filformatet, så skal I ind på hjemmesiden, og I skal ind under software, og I skal ind under den, der hedder Bambus Studio. Så den går I ind på, og så downloader I den, der du skal bruges til jeres type computer. Jeg vil stærkt anbefale jer, at I bruger mit dokument. Jeg vil ikke bare anbefale jer, jeg vil sige, at det skal I gøre for at få lov til at printe på vores printer. Så gå ind på min hjemmeside, hcob.dk. Det står for H.C. Ørsted Ballerup. Vi har ikke øer i vores URL som for alvor. Man kan godt, men så kan man klikke på 3D-printer og opsætning og brug. Klik på det. Dut. Og herinde, der ligger sådan en Bambu installation og brug PDF. Klik på den. Og så får I en installationsvejledning her. Der står også her, hvor kan I hente Bambu Lab og hente studiet. Og så følger I egentlig bare installationsvejledningen fra ende til anden. Og får valgt den rigtige printertype. Vi har både en Bambu Lab Mini, og vi har Bambu Lab A1. Vi har 5 A1'er, og vi har en enkelt Mini. Så klik både de to af. Og så sørg for at sætte checkmarks i de rigtige filamenttyper her.
sådan så I ikke har for meget, så I drukner informationer, når I kommer ind i Bumblebee-studiet. Følg som sagt installationsvejledningen her, den vil jeg ikke gå igennem slavisk, men brug den. Og så kommer så selve brugen af Bamboo-studio her. Den vil jeg også vise nu, hvordan I her i videoen, hvordan I bruger. Men I kan altid gå ind i det her dokument her og se på skrift, hvad er det egentlig, Bo prøver at sige. Så tilbage i Bambolab-studiet. Den får vi ved at dobbeltklikke på doc-tagget her. Eller jeg kan åbne Bambolab Studio ved at skrive Bamboo. Kommer der. Slut. Og så åbner den Bambolab på min computer. Så skal vi ind under Prepare. Her der vil den vise de ting, som man har måske har printet før i tiden, eller give alle mulige informationer. Men vi skal ind under Prepare. Og så sørger vi for at vælge den rigtige printer, vi gerne vil printe på, så vi står selvfølgelig nede i printerlaboratoriet, altså nede ved laserskærene. Og så kan I vælge enten Bambolab A1 eller Bambolab A Mini. Så jeg vælger A1, fordi det er dem, der er flest af. Vi tjekker selvfølgelig, at nozzle er 04. På de printer, vi har her, der er de alle sammen 04. De kører 10 gange hurtigere end de gamle. Så vi skulle meget gerne opleve, at vores 3D-print bliver hurtigere færdig. Vi vælger Generic PLA og vælg altid 0,20 mm standard for de prototyper, vi skal lave. Hvis I gerne vil have en hurtig prototype, så kan I godt gå op i noget her, der er større, altså extra draft, sådan så det går lidt hurtigt med at printe. Hvis I skal bruge noget, der er meget fint, så kan I gå ned i 0,12 eller 0,08. Men det er jo altid sådan noget med at lige prøve at stikke en finger i jorden og sige, okay, hvor mange printer er der i brug? Kan jeg tillade mig at bruge meget tid på at lave det her? Hvis man nu for eksempel skal lave et tandhjul, som skal være meget fint opløst, jamen så er det måske en god idé at gå ned i detaljegrad. Med 0,20 mm her, så får vi i hvert fald nogle pæne prototyper. Alt andet herinde skal være standard opsat, så I går bare op her, og så klikker I på Add-knappen her, eller trykker på Ctrl-I. Og så indfører jeg mit doc-tag 10 her, for den fil, jeg lagde lige før. Og den kommer så op her og spørger mig om med color matching. Det har vi ikke. Vi har ikke forskellige farver på vores 3D-printer, så vi trykker bare cancel og siger, bare giv mig, hvad du har. Så kommer emnet ind her og ligger på pladen. Hvis det nu var A1 Mini'en, så var pladen en lille smule mindre, men vores A1, den kan printe de her, jeg mener det er 25 x 25 cm, eller så er det 30 x 30, det kan jeg ikke engang huske. Så. Der er en masse indstillinger heroppe, som jeg også skal fortælle om i en anden videofilm, men som standard, så burde det være nok bare, at vi kommer herind. Vi kan gå ind og se, hvordan emnet her ser ud. Men det, der var interessant her, det var, hvor lang tid tager det at 3D-printe den her, hvis nu det skulle være. Det ville I bare lige skulle, vi skulle lige slice. Kommer der. Bum. Hvor lang tid vil det tage? Total tid 32 minutter og 47 sekunder. Og den skriver også, hvor mange gram filament den har tænkt sig at bruge, og det er 3,84 meter. Det vil sige, at det er en rigtig god idé at tjekke, om filamentrullen nu, at man tror, at der er det, der skal være på. Hvis der ikke er det, så skal man måske tage en anden printer, eller vælge at skifte rullen. Spørg mig, så vi får skiftet rullen i tiden. Men ellers 32 minutter vil det tage at 3D-printe den her. Og det er jo en del mere end det her ene minut, det vil tage at laserskære det. Så sådan et emne som det her, det vil være rigtig skidt at bruge tid på det. Man kan også gå herind og så se, at det her, det er så småt, at de her ting, de hænger ikke engang sammen i filamentet. Det er i hvert fald ikke sikkert. Og så vil 3D-printeren have det svært ved at lave de her bogstaver her. Så der er måske et eller andet, man lige skal kigge på, at det her er for småt til, at vores 3D-printer kan gøre det. Skulle man gå ned i opløsningsgrad eller et eller andet, skulle man måske gøre bogstaverne større. Så. Altid prøve at vurdere sit 3D-printer og sige, giver det her mening, eller skal jeg lave noget om, inden jeg prøver
at lave noget, som måske alligevel ikke vil virke. Væk med det her. Vi skal jo have 3D-printet en firkant, som vi skal bruge til at proppe ind i det her hul her, når vores projekt er færdigt. Hvis det egentlig var, at man skulle 3D-printe det her, så kunne det måske godt være, at i stedet for de her hullede bogstaver, at man måske ville hellere vil have, at de her bogstaver gik opad i stedet for. Så kunne man jo gå ind og så sige, okay, kan vi lige prøve at editere den her en extrude hernede, og så sige edit feature. Og så sige, jamen vores bogstaver ville man måske hellere have, at de gik 3 mm op, så i stedet for at der står minus 3 mm, så skriver vi plus 3 mm. Sådan der. Så skal operation ikke være cut, men så skal det være en join. Sådan der. Og så trykker vi OK. Så hvis jeg lige kører lidt rundt med den her, så kan vi så se, at så er bogstaven lige pludselig kommet ud af mit emne. Det vil være rigtig svært at laserskære det her. Det vil sige, det kan man ikke. Men 3D-printe, det kunne man gøre. Man kunne fx lave en stempel. Hvis man laver det i noget blødt filament, jamen, så kunne man bruge det som et stempel til at stemple med. Så, men det var bare lige for at vise, at det her, det kunne man også. En anden feature, jeg lige lynhurtigt vil vise, det er, at der er kommet herinde i vores system. Nu vil jeg lige lægge den her også. Herinde under Utilities, der er der kommet et nyt punkt, der hedder CO2. Den kan man klikke på. Og så kan man her, på den her, hvis vi selecter en body, har vi der, og vi vælger, hvad for et materiale skal det være. Skal det være ABS-plast, skal det være kobber, nylon, PTFE, PVC, polykarbonat, polyethylen eller propylen. Og så prøve at vælge det materiale, der giver mening. Så prøver vi at tage ABS-plast, hvis nu det var, man skulle lave det i en rigtig produktion. Så kan vi vælge den her, der hedder subtraktiv manufacturing, det vil sige, hvis det er en spontane produktion her, der var den 570 til 586 gram CO2 er der i den proces. Hvis nu det bliver 3D-printet, så er det faktisk 207 til 514 gram CO2. Eller hvis det bliver sprøjtestøbt, altså som for eksempel laver Lego-klodser, så er det faktisk meget mindre. Det vil sige, at man sagde, okay, vi skal lave den her prototype, det koster noget på CO2-regnskabet, men hvis man valgte at sætte det her dogtag i produktion, så ville man nok lave et hard tool til at lave sådan noget sprøjtestøbning, jamen så kunne man spare rigtig meget på CO2-regnskabet. Så herinde der kan I gå ind og få sådan nogenlunde overslag over, hvad koster det at lave det her. Lad os prøve at se, hvis det var, at vi skulle lave det i stål. Det ville koste 541 gram til 3,7 kilo. Hvis vi laver en spontane, så vil det koste lidt mindre. Så her der kan I få nogle beregninger, som I måske kan bruge i jeres teknologi- eller teknikrapporter. Nok om det. Nu skal vi lave den her klods til vores 3D-printer. Så vi går lige herind, og så siger vi, lav lige et nyt projekt. Den kommer her. Og det skulle jo være et emne her. Jeres opgave her, den sagde, at det skulle være en klods på 10x10x10 mm, som skulle kunne gå ind i hullet her. Så lad os kigge på det. Vi laver en sketch, og vi finder en flade at gøre det på, og jeg kan godt lide at gøre det på den her led her. Vi skal tegne en firkant, så vi klikker på rektangel, så trækker vi kassen ud, og så skriver vi 10, tabulator, 10, sådan der, så trykker vi enter, og så finish sketch. Der kan vi lige zoome lidt på. Og så laver vi selvfølgelig en extrude af den, og den skal være oppe i 10 mm, så den kan vi enten trække op i 10 mm, eller vi kan skrive 10 i kassen her, sådan der. Så har vi vores kasse, og der skal vi gøre det samme som før. Vi ved godt, at vi ikke har andre emner, men for god ordens skyld, altid klik på jeres body, højre klik, isolate, gå op og klik på filmenuen heroppe, og vælg eksport. Og den vil jeg kalde for kasse. Sådan der. Og vi vælger 3MF-filer, og den ender i den folder, jeg godt kan lide. Min ting ender i. Sådan der. Over i Bambolab igen. Vælg den rigtige printer. Tjek, at alt står, som det skal herinde.
Det gør det. Vi vælger vores emne her. Det var en kasse. Good. Og så kommer den ind og ligge. Den spørger, vil du lave noget color matching? Nej, det vil ikke. Cancel. Sådan der. Objektet lige nu, det er blåt. Jeg vil gerne have den ud i hvid plast. Så jeg ved, at printer nummer 2 inde i vores laboratorium her, at den har en hvid filament på. Så der skal vi have valgt et device til at printe ud på. Vi kan godt slice allerede nu, men det er bedre at lige tage device først. Så selvom arbejdsgangen egentlig er prepare, preview, device, så er det meget godt lige at få hul igennem til printeren. Og det gør vi ved at klikke på vores, nu skal jeg lige trukke det her billede lidt ned her, bum, så I kan se, at vores wifi ting er hernede. Den klikker vi på. Vi skal væk fra teknettet, og vi skal tilslutte os vores netværk hernede, som er vores printerlab. Printerlab, det ligger der. Klik. I behøver ikke at oprette forbindelse med automatisk, så klik den fra, hvis den er der, og så sig opret forbindelse. Der er ikke noget internet på Printerlab, så det er dødt internet. Man risikerer ikke noget, der er ikke noget, der kan genere. Det er kun 3D-printerne og de computere, der nu lige pt. er tilsluttet, der er på det netværk. Sådan der. Væk med den. Og jeg går lige tilbage op i hovedskærmen. Overklik på device. Desværre så er der ikke noget funktionalitet endnu, der så den kan huske 3D-printerne. Jeg prøver at skrive til dem og så se, hey, kan man ikke lave et eller andet, så den kan huske 3D-printerne. Men det skal man altså selv gøre. Så vi vælger at tilføje en printer, og vi skal binde with access code. Vi kan ikke binde med pincode, det skal være access code, fordi vi kører med i noget, der hedder LAN only mode. Det er den eneste måde, vi kan køre her på skolen. Så brug den. Den kommer op her og spørger, hvad skal vi bruge af IP-adresser af access code. Det har jeg skrevet på nogle små post-it-sedler. På printerne der har jeg sat sådan nogle post-it notes her med IP-adressen og koden, som den er lige nu. Koden kan jeg ændre, hvis der er for meget misbrug af 3D-printerne, men IP-adressen er altid den samme. Så på printer 2 så hedder den 102, på printer 1 så hedder den 101, printer 3 hedder den 103 osv. Men koden og IP-adressen er vigtig. Så den tager vi lige og propper ind i vores program. Og der. Jeg skal have fat i nummer 102, eller 192, 160, 102. Og så access-koden til printer nummer 233, 87, 90, 95. Sådan der. De der billeder der. Sådan der. Så connecter vi. Forhåbentlig. Sådan der. Connecting to printer, the dialog, bla bla bla. Og så får vi så noget status for, hvad er 3D-printerens status lige nu. Den har stuetemperatur, så den har ikke været brugt sådan lige for nu. Den er i gang med noget, så vi kan bare sende data over til den. Så tilbage i Prepare, og vi går op og trykker på Slice Plate her, sådan så vi får slicet vores model, og vi kan jo som altid lige kigge med i lagene, som den her er opbygget af. Den har et kryds ind i sig, altså i den her infill, og den kan man ændre på. Det er ikke noget, man bør ændre på, men man kan gøre det i sin opstilling. På de gamle printere, der skulle vi sørge for, at der var en brim udenom. Det behøver vi ikke på dem her. Her der kan vi lave det, der hedder Mickey Mouse ører. Så under Prepare herover og der, så kan jeg vælge mit objekt her, og så kan vi bede den om at lave det, der hedder brim ears. Så i stedet for at have en brim hele vejen rundt om, så kan den lave sådan nogle Mickey Mouse ører her, så den sørger for at holde hjørnerne nede i hjørnerne. Hvis I kan huske fra vores slideshow, det kan jeg jo lige prøve at gå tilbage til, så I kan se det.
på den her, der kan vi se, der warper vores emne her, det vil sige, at den er blevet for kold, og plastikken begynder at trække sig sammen, inden 3D-printet er helt færdig. Så der kan man med fordel lave de her Mickey Mouse-ører på vores print. Nu er det ikke noget, jeg vil putte på det her emne her, men hvis I oplever, at der sker den her warpning, især hvis det er små emner, som er høje, så kan det jo godt være, at emnet måske står og rokker fra side til side og får løsrevelsen på pladen. Så er det altså meget godt lige at have de her til at holde den lidt bedre fast til bedden. Men jeg slicer lige igen her. Sådan der. Så har vi vores emne her. Som det ser ud. Og så skal vi egentlig sende printet afsted. Det gør vi over et klik på Print Plate. Og så får vi et nyt vindue, hvor den spørger, hvad for en printer vil du gerne have? Jeg har jo allerede valgt, at det skal være printer 2. Når I skal printe, så skal alle de her nede, de skal stå på off. Vi behøver ikke at have auto bed leveling, og vi behøver ikke at have dynamic calibration, fordi det er det samme type filament, vi bruger. Havde det nu været et andet type filament, så kunne det godt være, at vi lige skulle kalibrere, hvor meget filament der egentlig kommer ud per tidsenhed. Så sæt dem til off. Hvis I oplever problemer med printeren, så vil jeg meget gerne have, at I selvfølgelig fejlmelder den i printerloggen, men at I også lige kommer til mig og siger det, altså til Bola. Skriv til Bola på Lectio eller på Teams. Det vil tage 13 minutter, både at varme op og printe den. Vi sender det til 3D-printeren. Det gør vi sådan der. Der er ikke noget med noget SD-kort, der skal bruges eller noget. Vi er på netværket, og det bliver beamet direkte over i 3D-printeren, som det er lige nu. Nu spørger den lige, om den skal connecte igen. Det vil vi gerne. Og nu er jeg lidt bange for, at jeg røger tilbage på TechNettet. Det er jeg. Det kan man godt risikere, at man ryger af netværket. Så må man gå tilbage på PrinterLab-netværket og så prøve igen. Jeg hopper lige over på PrinterLab igen her. Det er meget godt, at I lige får set, at det kan også godt ske for mig. Sådan der. Så jeg connect. Så lukker vi vinduet, sådan der. Og så sender vi lige informationen over igen. Sådan der. Bum. Så kan man faktisk høre, at den lige afspiller en lille fanfare, og så går den egentlig i gang med at opvarme bed. Man behøver ikke at være i computerlokalet, men man kan ikke følge med, hvis man ikke er på printerlagenet, så man kan ikke se, hvor langt den er kommet og sådan ting. Så der må man gå hen og holde øje med det, ligesom man gør på de gamle typer printer. Men man kan altid sætte sig hen i nærheden af LARP her, og så gå på nettet og så følge med i, hvordan ens print går. Man kan følge med ved at trykke på den her også, og så kan man faktisk se et videofeed fra 3D-printeren. Der sidder et lille kamera i, der holder øje med 3D-printeren. Så der kan man se her, at den faktisk kører lige nu. Så kører den ud og renser dysen, og så laver den alle mulige effektsfaktorier, enten egentlig går i gang med at 3D-printe. Nu fik jeg lige en pop-up på printeren, så derfor er det en meget god idé, man er i 3D-printlokale, for den kommer op og spurgte, om jeg kunne se, at der var kommet noget filament ud af dysen. Det kan den godt finde på en gang imellem, hvis den har stået stille et stykke tid. Så svarer man selvfølgelig ja eller nej. Hvis man er usikker på, at der kommer noget filament ud, så trykker man nej. Og hvis der er kommet filament ud, så trykker man ja. Jeg viser lige et skærmbillede her, hvor I kan se, hvordan ser den besked ud. Så den kan I bruge. Men ellers så kører den bare videre, og I kan se her nede på progress-linjen her, at den kører altså derudad. Så jeg pauser lige igen. Nu kan man se her, at den også laver noget vibrationskompensation og alle mulige andre ting. Så derfor er tiden nogle gange stikker lidt af her. Men det er jo bare noget, den finder på at gøre, når den har stået stille et stykke tid. Nu har den jo stået stille en hel weekend her. Jeg brugte den sidste fredags. Hvis man nu gerne vil lave noget andet, altså gøre noget klar allerede til næste print, så kan jeg jo gå herop i prepare-folder, så kan jeg så fjerne min dims her. Og så kan jeg måske prøve at lægge mit doc tag ind, bare for sjov, så vi har noget andet at kigge på. Cancel til den. Bum, så ligger den der. Og jeg slicer den. Nu kan jeg ikke trykke print plate. Hvis jeg prøver at sende den til samme printer, så siger den, the printer is busy with another print job. Så jeg kan ikke sende det her job, men jeg kan lægge det over, så den er klar, og så på printerens UI kan jeg så
printen lige så snart, at jeg har taget det andet emne af. Så her der skal jeg gå op og klikke på den lille pil her. Klikker vi på der. Og så kan jeg sige send i stedet for. Og vælge den. Og så siger den, hvor vil du gerne sende den hen? Jeg vil gerne sende den over til printer 2. Og så siger jeg så, jamen, læg lige den over i puljen på printeren. Så bliver den lagt over på printeren og er klar til at blive startet, lige så snart jeg har taget den her lille figur af. Så på den måde kan man, hvis man har flere printjob, og man gerne vil holde lidt fast i printeren, selvfølgelig skal man ikke booke den for en hel dag ad gangen, men på den her måde, så kan man sikre sig, at man ikke skal stå og logge på nettet og wifi og det der ting, så er det helt klargjort, og det hele kommer ud i den samme farve på den samme print. Vi kan se her, at den er i fuld gang. Den har lavet sådan en lille testpølse her, der ligger her. Og så er den ellers i fuld gang med at lave min firkant her inde midt på pladen. Og vi kan selvfølgelig også følge med i proportionen her på, at den har kørt 52%, eller 52%. Der er 6 minutter tilbage. Den er i gang med lag nummer 8 ud af 50. Den kører med 100% hastighed. Vi kan tænde for lyset, hvis vi gerne vil have det, hvis nu er for mørkt. Men som regel er det okay at lade det være her. Og vi kan følge med i, hvad der sker herinde. Og forhåbentlig om lidt, så er den færdig. Så er printerjobbet færdigt. 100%. Det er stoppet og kørt alle lagene. Der er 0 minutter tilbage. Og så kan vi finde vores print, og så kan vi se, at det er gået godt. På 3D-printeren, så trykker vi selvfølgelig bare OK. Bum, alt er godt. Vi har vores dims her, så vi sørger for selvfølgelig altid at fjerne den der dims der. Også hvis der måtte være noget mere. Tager fat i vores emne, gerne hvis det har været køligt. Hvis det er et større emne, så tager vi hele pladen af. Og så kan vi flexe den lidt ved at bøje den lidt. Nu er det lidt svært for mig her med kun en arm. Jeg prøver at tage den sådan der. Så har vi vores emne her. Og så når vi skal have pladen tilbage, så hold den i en vinkel, og så find det her trekantformede eller trapezformede område hernede bagved, og så slip pladen, bum, så den kommer til at ligge pænt igen. Og så er vi sådan set klar. Så hvis nu jeg gerne vil printe den i det næste, jeg har gjort klar, jamen så klikker jeg bare på skærmen, og så kan jeg så vælge mit dock tag, og så vil den sådan set gå i gang med det. Jeg håber, du kan bruge det.